den. Og god dag igen. Velkommen til Monko TV. Jeg er John Olsen, og der er lige 5 minutter tilbage på mit hukommelseskort. Klokken er 10:06, og jeg er stadig logget ind på den der White Rabbit. Jeg har lige spillet 3 timer mere, jeg er nede. Ja, jeg har vundet tabt lidt over 300 af mine. Jeg satte 400 kroner ind, men det er altså 6 timer siden. Så jeg tabte 300, ja, ned til 87. 300 og et par 20 kroner. Har jeg tabt? Det har jeg. Yes, jeg satte 400 kroner ind i dag. Og jeg har fået 300 kroner i sådan nogle bonus lighthouse-penge. Og jeg spillede 6 timer spilmaskine i dag, eller slots. Men den her video, den vil komme online, når det her er færdigt her. Del 4 ved upload. 41% jo lige. Så vil jeg simpelthen, så kommer den her. Fordi der er også 7 dele på det her. Der kommer en masse. Så kommer der simpelthen, når del de her 7 dele er færdige, så kommer der den her. Ja, det er den her The Goonies, jeg kalder det. Og så kommer der, når jeg uploader den her, så kommer der 7 Monko Slot videoer med White Rabbit med den her. Hvor jeg spiller, men jeg har de 87 kroner tilbage. Og jeg vil simpelthen gå ind og tabe dem. Måske tabe, det gør jeg nok. Og så er det slut, og så er det 7. november, så er det altså bare slut. Så ja. Sætter ikke flere penge ind. Nu så har jeg tabt 700 kroner. Åh, det kan man ikke. Ja, det kan jeg ikke, i hvert fald det er jeg ikke råd til. Det var penge til mad. Det var ikke så godt, men sket er sket. Så havde jeg også lidt sjov med det. Og det vil jeg godt spille noget mere, men det bliver så til december. Jeg har stadig mine penge til skat af min YouTube-penge. Jeg har ikke rørt nogen af dem. Og jeg har stadig 1100 på min kassekredit, de bliver også der. Min YouTube-penge bliver, min skat til YouTube-penge bliver på min opsparing. Jeg har også stående kontant. Og jeg har også 1100 på min kassekredit, de bliver også der. Jeg har simpelthen taget lidt kviklån, simpelthen bare ikke for at undgå at bruge nogle penge. Ja, det er så min YouTube-penge, der er røget for december til kviklån. Og vi har 3 minutter. Vi laver simpelthen en 3.33, eller vi kan også lave en 4.44. Men jeg har ikke så meget at sige til det. Jeg ved det godt, det ikke er særlig smart, det jeg laver. Det ved jeg godt, jeg er heller ikke særlig smart mand. Jeg har jo mega meget online-lån, jeg har taget, og kviklån, og jeg har røget, og jeg har drukket. Jeg gambler også, jeg er computergamer, jeg gambler, gammel drukkenbold, jeg er også små, jeg er 25 år. Jeg er ikke Jesus, jeg er ikke sådan noget perfekt. Og jeg skal heller ikke prøve at være noget forbillede for nogen af jer. På en dosvægs måde i mit liv. Jeg skal heller ikke være noget forbillede for jer. Det var ikke noget forbillede at være skidefuld i 25 år. Og røget 200.000 cigaretter. Og skylde en masse penge væk og låne. Det er jo ikke så specielt forbillede. Så ja, men sådan er der nogle mænd, der lever, og ja, sådan har jeg ikke tænkt mig, i hvert fald ikke det med mine online-lån. Jeg skulle gerne være slut for det for altid. Når jeg er færdig med min online-lån, så er det kun mit kassekredit. Jeg har 2 kassekredit. Jeg er på 30 nu, og det hæver jeg til december. Jeg håber, jeg kan hæve min ene kassekredit fra 10 til 20 til december, så har de set 6 afdrag. Og det har jeg ringet, og så kan jeg ringe igen til september. Så det håber jeg. Ja. Men yes, jeg skal faktisk på toilettet lige om lidt. Og ja, 4.44, det kan vi gøre lige nu. 40, goddag, god aften, og sov godt. 43,